Så skal vi ud og tjekke Melle soveværelse. Ej, for sat. Så skal vi ud og tjekke den lille rødhårede gnalling soveværelse. Yeah! Vi ved, hvad klokken er. Der fået nye shoes. Prøv lige at tjekke dem der. Let's go and check us pimp ass rides. Come, let's go and check the rides. Let me see if there's a Nicky Mama. And if there's something you should remember, little, sign in this little side, you should remember always. Remember, I should just turn the alarm. 9-9-8-9-9-8-9-9-8-9-9-9-8. Den er klar nu. Kom, jeg skal se biler. Flex, yeah! Det er bedst, hvis nogle flere skal være. Det er noget længere. Så er det uden højre. In the morning, got a thank God. I don't know, but today seems kinda odd. No boys in the dark, nothing small. And mama took the bim for the dumber. Yeah, bling, bling. But didn't dig out. Yeah. When you make this, and late. Oh, check the volume. Check the volume, man. Check the volume. Yeah. Men det er vigtigt. Basskasse. Musik. Det er kun bass. Se det her. Så tjekker vi lige anlaget her. Hvad fanden? Det var det, vi havde at fortælle. Det var Krim. Det var Auto. Farvel. Vi var det fanden, jeg har. En. Nu. Og nu. Tukki! Ja, herre. Nå,